Ellers anden. Det er sgu lækkert. Nej, tak. Okay. Det har vi ikke tid til. Først der havde jeg en debat på scenen med to virkelig dygtige kvindelige iværksættere. Den ene arbejder med byggematerialer og hvordan vi gør det mere bæredygtigt, og den anden arbejder med faktisk inden for forsikringsbranchen, men er molekylærbiolog af uddannelse og har en masse sjove kommentarer på forskningsverdenen og startup-verdenen. Og så bagefter har mødt jeg to af de startups, der sidder her. Giv alle studerende adgang til det fedeste udstyr, man kan finde, ikke? Velkommen. Tak. Hej. Hej. Så det er det, at man er juridisk, så det ikke skal bøve med det. Ja. Vi tager folk op på overfladen af Mars og prøver at køre rover osv. Det, man kan mærke, når man besøger de her virksomheder, det er jo, at den der kultur, den er så stærk. Jeg skal ned og mødes med Kasper Basse, fordi hvis det er noget, jeg synes, han er super inspirerende. Og hvis det er noget, han kan, så er det, og hvordan bygger man kultur, og hvordan får man folk engageret og til at være dygtige til det, de gør. Og nogle gange tænker jeg også, at vi kan godt bruge, at i partierne, os politikere, at vi også blev måske lidt mere engagerede og fandt en anden måde at få involveret folk. Og ja, måske har Kasper nogle råd til det. Jamen, tror jeg, en lidt bredere anerkendelse af, at hvis man skal have med mennesker at gøre, hvad er det så egentlig, det handler om? Fordi det handler ikke om det, du kan spørge dem om, og det, du umiddelbart tror, at tingene skal gøres så simpelt som muligt. Det skal være så let som muligt, det skal arbejde så let som muligt, osv. Sandheden er jo, at det er nogle andre ting, som giver folk mening. Og der skal jo faktisk, det kender vi jo alle sammen, selvom vi ikke så gerne vil indrømme, at vi sætter jo en lille smule større pris på de ting, vi har knoklet lidt for. Og det er egentlig okay at knokle, man har det måske allerbedst, når man knokler. Så vil jeg godt have en energizer, og vi vil godt have, en vasker hænder først. Det var da helt utroligt, som han vasker hænder. Sådan vasker altid hænder derhjemme også. Tommy, jeg siger bare, at vores kære kunde her, at vi glæder sig til en juice. Nu at se, hvad der foregår, så har han bedt om et glas vand i stedet for. Er det ikke vinderen? Hvad er teknikken der? Så. Og det skal du gøre hver gang, du vil. Det er helt ned. Helt til. Hvis vi nu tager den der kulturdiskussion, fordi nu er jeg pludselig inde i den på to måder, ikke? Jeg er inde i den på, når vi snakker om der Joe and the Juice for lige pludselig topchef i den offentlige sektor. Hvem havde troet det, ikke? Og så både den offentlige sektor, kan man gøre noget der, når vi snakker sygeplejerske, pædagogerne og alt muligt. Men mere også det der med politik. Fordi politik er også mennesker, som tænker. Og jeg er både kommet ind i politik som minister, men jeg er også kommet ind i politik, hvor vi diskuterer politik på en bestemt måde. Ikke? Vi stiller ni politikere op, der skal stå og råbe hinanden og være uenige. Eller vi holder lidt for kedelige møder og sådan ting. Tror det der kultur, jeg tror det kan noget inde i partierne, måden vi laver politik på. Så har du nogensinde tænkt over det? Altså sådan, så ved jeg godt, du nok ikke. Men du har jo selv svaret. Du sagde jo netop, fordi det gik godt i går, så står vi pludselig op til en helt anden energi her til morgen. I forbindelse med det kommende valg. Og i forbindelse med entusiasme. Og det ville have været utrolig naivt, hvis man ikke troede, at en politikers måde til at udtrykke intimitet og skinne og se dybt inspireret og motiveret ud, at det ikke havde en effekt. Selvfølgelig har du enormt meget værdi af at fungere din egen succes. Altså det er der netop fordi, at du har så positiv personlighed, og du er inspireret, og du synes, det er skide spændende. Det kan alle jo mærke på dig. Hold da kæft. Ikke lade mig skimme noget. Tommy, han har været ved at snyde nu, han der vandt snyden op, ikke? Så du kan lave det rigtig mæssigt. Ja, meget vigtigt. Sandheden er, at der er jo det er jo skønt at se, at der er mange forskellige måder at gøre det forkert på. Ja, kom bare. Prøv lige at se. Det er meget, meget tæt på. Det er jo Kasper Basse, som jeg fik muligheden for at arbejde sammen med for første gang, da vi sad og rådgav regeringen i iværksætterpanelet for nogle år siden. Og Kasper, han har simpelthen så mange super fede historier om, hvad det egentlig var, de gør i Joe and the Juice. For det handler ikke kun om at lave en juice og en sandwich. Det handler om så meget andet. Det handler om medarbejdere, kultur og sådan ting.